Det handler om pilates, men pilates på en lidt anden måde, end vi er vant til. Det her er nemlig pilates for sårede krigere, når Fit Talk får besøg af Jojo Bowman, tidligere balletdanser ved Den Kongelige Ballet, og Christian Richardson, tidligere udsendt soldat i Afghanistan. Christian, hvad har du fået ud af at lave pilates? Jamen, jeg er blevet mere kropsbevidst. Jeg har lært at være mere opmærksom på, hvad min krop prøver at fortælle mig, fordi jeg har en helt ny krop, en helt ny balancepunkt. Og for at passe på min krop, jamen, så laver jeg pilates, fordi vi arbejder med små muskelgrupper, som giver mig mere stabilitet. Se med i denne særudgave af Fit Talk, hvor det handler om pilates for sårede krigere. Det er muligt at se mere DK4 Fit hverdag fra 7 til 8 og 12 til 13. Tirsdag aften kl. 20 samt lørdag fra 8 til 11.